Mere end 80 kunstnere har været involveret i de 112 julemærker, der hidtil har været udgivet. Heraf var 18 kvinder. 13 kunstnere har designet julemærket 2 gange, og kun 4 har leveret julemærket 3 gange. 2 af de kunstnere, der har tegnet julemærket 2 gange, er kvinder. Den ene er dronning Margrethe, der er mester for julemærket i 1970, 2003 og 2015. Den anden kunstner, der har leveret hele 3 julemærker, er Anna Elisabeth Munk, grandkusine til maleren Edvard Munk. Hun står bag 3 markante julemærker i 1917, 1919 og 1920. I 1917, midt under 1. verdenskrig, skabte hun 3 engle, der ringer julen og måske også snart freden ind. Og i 1919 hejser en far Dannebrog, mens mor og datter ser til. Mærkets motiv skal ses i lyset af Sønderjyllands genforening med Danmark. I 1920 er Anna Elisabeth Munk igen på banen, denne gang igen med et historisk mærke, og denne gang igen med tilknytning til Sønderjyllands tilbagevenden til Danmark, symboliseret ved en ung pige, der overrækker guldhornene, der blev fundet i 1639, til mor Danmark, symboliseret i dronningeskikkelse. Anna Munks søster var fotografen Helga Munk. Hun tilbragte sine sommer i familie sommerbolig i Villa Marina i Nysted, og da faren døde, flyttede Anna med sin mor og sin søster permanent til Nysted, hvor moren var vokset op. Her ses Anna Munks portrætmaleri af sin mor. Fra omkring år 1900 boede hun sammen med forfatterinden og kvindesagsforkæmperen Sofie Breum. De to kvinder var via arv ret velhavende, så de kunne helt hellige sig deres kunst og deres fælles interesse for kvindesagen. Anna E. Munk illustrerede flere af Sofie Breums og deres kvindelige forfattervenners bøger. Hun tegnede blandt andet også Dansk Kvindesamfunds første bogmærke i 1911. Det viser en ung, blond kvinde, knælende og med et guldhorn, omgivet af løv. Det befinder sig i dag på Nationalmuseet i Brede. I 1920 spejlvendte Anna Munk motivet til genforeningsjulemærket, hvor guldhornet bliver overrækt til mor Danmark. Og således kom Dansk Kvindesamfunds første bogmærke på det danske julemærke. I 1921 fejredes 200 års for Hans Egedes ankomst til Grønland, og derfor var motivet på årets julemærke en grønlandsk pige i nationaldragt. For yderligere at understrege begivenheden, blev ordet jul skrevet på både dansk og grønlandsk. Kunstneren bag mærket var Harald Moltke. I 1922 fejrede det danske søtransportfirma Østasiatisk Kompagni sit 25-års jubilæum, og julemærket blev en smuk kompliment til begivenheden. Motivet var skoleskibet København, der blev bygget i 1921, og julemærket udkom under mottoet Du Danskes Vej til Ros og Magt. Kunstneren var Christian Mølsted. Han levede 1862 til 1930 og malede andre motiver, men han er mest kendt som marinemaler. En stor del af motiverne er hentet fra hjembyen Dragør, hvor han er født, hvor han boede og hvor han arbejdede hele sit liv. Her er han fotograferet af ældste datter Anna i 1925, mens han malede ved indgangen til den lokale Valløs havn. Motivet han maler på findes stadig og hænger nu på Dragør Museum. I Dragør er der også oprettet et lille museum for ham i hans gamle atelier, måske verdens mindste kunstmuseum. Det er dog det historiske flådemaleri, som i dag holder liv i Mølsteds navn. Her ser vi hans hovedværk fra 1897-98, ombord på Niels Juel under slaget ved Helgoland, 9.5.1864. Det hænger på det kunsthistoriske museum i Hillerød. Det er bare et af mange andre tilsvarende dramatiske skildringer med blandt andre Tordenskjold og Vilde Mos. Mønsted fik en række bestillinger fra det forenede dampskibsselskab. Blandt disse er et maleri af det femmastede skoleskib København,
der sporløst forsvandt i 1921. Det var dette maleri, der var forlæg til julemærket i 1922, men nu er også maleriet forsvundet. Mølsted fik en grundig uddannelse på Kunstakademiet fra 1880 til 85 under kendte lærermestre som Gustav Vermeeren, Jørgen Rod, Julius Exner, Niels Simonsen og Karl Bloch. På Charlottenborg udstillede han til sidst uden censur, en ordning, som ikke længere eksisterer. Han fik flere udmærkelser, blandt andet Neuhausens præmie i 1889. Udover Frederiksborg Museet er Mølsted repræsenteret på flere andre museer, men mærkeligt nok ikke på Statens Museum for Kunst. I 1923 var det Færøernes tur til at komme på julemærket. Det skete med et motiv af en færingebåd med færøske fjelle i baggrunden. Ligesom det var tilfældet med julemærket i 1921 med den grønlandske pige, hvor julen stod på såvel dansk som grønlandsk, stod julen i 1923 på såvel dansk som færøsk. På færingebåden står der navnet Torshavn. Kunstneren er Mogens Ege, som mest er kendt for sine bornholmske motiver med fiskerbåde i havn og på fangst, silderøgerier, landskaber og strandmotiver i stærke farver og Hammershus ruiner. Mogens Eigil Ege blev født den 4. oktober 1892 i København. Hans forældre ønskede, at han skulle tage en boglig uddannelse, men deri var det unge menneske slet ikke enig. Han ville tegne og male, og allerede som 14-årig malede han sit første oliebillede med et motiv fra Christianshavn. Måske i et håb om, en gang for alle, at få disse kunstnernykker manet til jorden, sendte faren ham hen på et af de københavnske museer, udstyrede ham med en blyant og skitseblok og sagde, tegn noget, du synes om. Ved aftentid vendte den unge Mogens hjem med to blyantstegninger, som far og søn dagen efter bragte hen til Kunstakademiet. Kan det overhovedet nytte, at han går til optagelsesprøve, spurgte Ege senior. Måske et lønligt håb om, at svaret blev nej. Til sin forbløffelse fik han den besked, at sønnen overhovedet ikke behøvede at ulejlige sig til nogen optagelsesprøve. Han var, alene på basis af de medbragte tegninger, optaget her og nu. Mogens Ege var derefter elev på Kunstakademiet i årene 1911-14. Derefter stak han af sammen med vennen Herman Jensen til Bornholm og indlogerede sig på et loftværelse. De to unge havde ikke en krone på lommen, så der skulle tjenes penge i en fart. Øjenvidner har berettet, at de hver havde 3-4 lærere i arbejde ad gangen, men fattige som de var, måtte de spare på de dyre farver. Derfor havde de kun én palet, og når den ene var færdig med at lægge f.eks. rød farve på sine lærere, overtog den anden paletten og brugte resten af den røde farve på sine lærere, og så fremdeles med de øvrige farver. Men godt er det gået, for i dag er Mogens Ege bedst kendt som Bornholmermaleren. De følgende 10 år rejste Mogens Ege rundt i verden, blandt andet til Paris, Rom, Indien og Amerika, hvor han blandt andet havde en meget omtalt udstilling. Men det skulle blive en episode, der indtraf i 1920, da han igen vendte hjem til Danmark, der førte til, at han 3 år senere skulle blive årets julemærkekunstner. Her traf han nemlig den unge Vibeke Holbøll, datter af postmester Einar Holbøll. Vibeke var en gæv pige, og den første kvinde, som tog at promenere op og ned af strøget iført mandfolkebukser, har Mogens Ege selv fortalt. Han var samtidig helt flov over at følges med hende, siger han. Men så blev de gift, bukser eller ej, og ægteskabet førte til, at Mogens Ege fik den ærefulde opgave at tegne julemærket i 1923. Motivmæssigt nok lidt atypisk for ham. Som tak for tilliden malede han et fornemt portræt af svigerfaren. Sammen rejste de to unge til Amerika, hvor Mogens Ege fik stor succes som kunstner. Men ægteskabet med Vibeke holdt kun kort. Om årsagen til bruddet har Mogens Ege langt senere berettet, at Vibeke var rejst til Baltimore for at besøge en veninde i nogle dage. Inden afrejsen havde hun sagt, at hun ville komme hjem til New York om søndagen. I stedet dukkede hun op allerede om lørdagen, netop som Mogens Ege havde besøg af en anden dame. Mogens Ege endte sine dage den 15. juli 1946, da han faldt ned ad en trappe i sit atelier og døde dagen efter, kun 54 år gammel. Hans portræt af svigerfaren tilhører i dag Post- og Telegrafmuseet i København. I 1924 fejrede det danske postvæsen sit 300-års jubilæum, og det ville julemærket også være med til. Derfor motivet på julemærket i 1924 to postbud, der hilser på hinanden. Et lille postbud, der symboliserer julemærket, og et stort postbud, der symboliserer frimærket. Kunstneren er Rasmus Christiansen. Han var en fortræffelig tegner,
af blandt andet teatertegninger og tegninger fra militæret, hvor karikaturen og satiren blev sat i højsædet. At han også mestrer det mere seriøse genremaleri, viser et kunstværk, der i dag opbevares på Koldinghus. Her har vi et maleri af den danske kunstner Rasmus Christiansen, der malede i 1931 og viser en episode fra krigen i 1864. Den danske soldat Niels Kelsen var sendt afsted fra Kolding for at finde ud af, hvor langt de preussiske styrker var rykket op i landet. Og det udvikler sig til nogle drabelige slag til hest. Niels Kelsen bliver såret i højre hånd, han må skifte sablen over i venstre hånd. Men til sidst så bliver han faktisk nedlagt af et skud fra den preussiske Fenrik Lüttichau, som rider her. Og da jo altså Niels Kelsen er foran ham, så går skuddet ind bagfra. Meget naturligt, men Niels Kelsen falder og er dræbt på stedet. Og Niels Kelsen bliver nu en form for symbol for det lille Danmark, der bliver lumskligt overfaldet af tyskerne, af preusserne. Og derfor er skuddet bagfra jo afgørende i den historie. Rasmus Christiansens julemærke fra 1924 blev trykt i et oplag på 12 millioner. Hvert mærke kostede 2 øre, og salget indbragte det hidtil største beløb, 223.276 kroner til julemærkehjemmene. De foregående år havde salget indbragt mellem 200 og 217.000 kroner. Det følgende år indbragte motivet et dansk vinterlandskab, tegnet af Erik Strugmann, et beløb på 218.972 kroner. Men julemærket i 1926 blev en ren skandale. Datidens største plakatkunstner, Valdemar Andersen, udførte det år sit andet julemærke. En kæmpe baby, der red på en delfin og havde et ris eller en træfork i hånden, ligesom havets gud Poseidon. Det blev et af de mest kritiserede julemærker overhovedet. Motivet var et surrealistisk billede, som Valdemar Andersen havde tegnet allerede i 1908, da hans søn Ib var 1 år gammel. Valdemar Andersen var så glad for den tegning, at han brugte den igen og igen, blandt andet som loftmaleri i arresthuset i Aalborg, og desuden som en plakat til børnehjælpsdagen i København. Størrelsesforholdene på julemærket i 1926 var helt hen i vejret. Drengen var alt for stor, og delfinen var gjort lille, så den i sin helhed kunne være inde på mærket. Der var mange reaktioner fra offentligheden, da det års julemærke udkom. En dame fra København fandt det så grufuldt og farveløst og grimt, at det skamskinner et hvert julebrev. Hun og hendes veninder købte mærkerne for den gode sags skyld og kastede dem direkte i kakkelovnen. Mærket blev kaldt stygt og grimt, og vi burde nægte at sælge det, var kommentaren fra personalet på et Københavns postkontor. 1926 julemærket med drengen og delfinen opnåede katastrofalt lave salgstal. 16.000 kroner mindre end mærket med de 2 postbude, og det var mange penge dengang. 16.000 kroner i 1926 svarer til over 500.000 i 2015. Og siden den tid har man valgt at lade samtlige julemærker handle om jul. Den lille dreng på mærket, Ib Andersen, blev i øvrigt selv senere en stor plakatkunstner. Det er ham, der er mesteren for den berømte Tivoli-plakat fra 1943, der blev genoptrykt i 1952. Og det er ham, der i en periode tegnede flere serier af danske pengesedler i 1940'erne, 50'erne og 60'erne. Plovmanden, Gravhøjen, Firebenet osv. I 1927 døde postmester Holbøll, julemærkeskaber. Og det var derfor ret naturligt, at hans portræt kom til at bryde dette års julemærke. Den historie kan du høre mere om i denne julekalender i morgen.